så får vi meget mere med på min egen film. Bare så I lige ved det. Så nu ved I også det. Så I må endelig huske at like alle mine film helt op på over 6.000 like. Så vil jeg blive rigtig meget glad. Og det er bare så I ved det. Så nu ved I det. Så det er bare med at huske at gøre det. Hver aften og hver dag. Så nu kan I jo i hvert fald prøve at se alle mine fisk ude på min YouTube. Min sneglefisk Elvis gemmer sig. Så nu ved I også det. Og det er bare så I ved det. Så det må I endelig huske.